lige på kantereljagt i sted i ulvesolen. Og så finder vi den her. Det kan vi vist godt blive enige om. Det er måske en grævling. Men så har Mie fundet det er deres bord. Det er 5 centimeter. Lange. 5. 4. Så har vi grævlingsbordet her. Den er spændende. Det er, som jeg kan finde alle sporene her. Jeg har her. Og så fortsætter vi lige. Ja, nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det igen. Okay, ja. Jeg er stor. Og så har vi den her. Det er den lille. Og hvor er så Johan Tom herovre? Jamen det der, der er også en grævling der. Så har vi en her, ja. Og så har vi en grævling. Ikke der. Men vi har en grævling, hvor grævling. Der er de der bøger der. Åh oh, ja, ja. Den anden vej. Det er det her valpespor, hvad er det så er. Jeg synes, at det er fredag. Der er godt nok fodspor, men det er der, at der er regn i. Og her er der også regn i, og her er et fodspor, jeg lige har sat i dag. Jeg vil godt se, at der er ikke noget regn her i sporet her. Her har vi en valp, som der er fulgt efter grævlingen her. Sporet følger her. Vi er op der til kravling her. Det andet spor der. Kravling. Malp. Kravling. Malp. Kravling. Ja. Det er hele vejen her. Tydelig valp her. Valp. Okay. Der. Der. Ja. Der er et andet spurgt. Her er tydeligt forskel. Så sætter den bare her. Valp. Og grævling. Og det fortsætter hele vejen der. Her har vi også spor, der skulle være for i dag. Prøv lige at sætte din finger der, så kan vi lige se, hvordan der ser ud. Det bliver altså efter det her regnet. Spændende.